Et rigtig vigtigt element i chauffører med karakter, det har været den interne og eksterne kommunikation. Det kan godt være, at stoltheden over jobbet, den kommer indenfra ved at finde sine styrker. Men noget, der påvirker vores identitet, det er faktisk måden, vi bliver påvirket på udefra. Noget af det, som Stagis er specialister i, det er at skabe positive omtale og finde de vinkler, der skal til for, at man kan tale om de gode sider af en virksomhed eller et job. I arbejdet med at eksponere chauffør med karakterprojektet, der fandt vi en lang række forskellige historier og vinkler, som vi kunne placere i medierne. Altså, det vil sige, at vi gjorde lige pludselig chaufførjobbet og chaufførkampagnen til mange forskellige typer af historier. Til historier, der kunne gå i faglige medier, som magasinet Lederen eller erhvervsmedier, til historier, som kunne gå i lokalpresse, og historier, der kunne gå på de mere bløde medier, som Aftenshowet eller TV2 Lorge. Det vil sige, vi hjalp journalisterne til at finde lige præcis de vinkler, som kunne gå i deres medier, og fik dermed bredt selve chauffør med karakter projektet meget bredt ud i mediebilledet. Hej. Jeg lige sådan her. Det ses også i den historie, hvor en chauffør skriver til Claus Bondam, da han er på Movia Akademi, spørger om han vil med ud og køre bus med ham, og han kan fortælle om nogle af de ting, der er. Den bruger vi så til at fortælle om en chauffør med karakter, fordi her er der en chauffør, der gør noget aktivt, som træder karakter, og som viser, at han rent faktisk vil noget mere end bare at køre bussen, men han ønsker at gøre borgmesteren opmærksom på, at der er nogle store huller ude ved kantstenen, som gør, at han oversprøjter cyklisterne, når han kører forbi der, og i hele taget her er en chauffør, som tager hensyn ud over sig selv. Det her synes jeg også er på service, eller det der med at gøre bussen attraktiv, så det der med at få flere busbaner og sådan. Ja, det er jo rigtig godt. Nu er det jo alle problemer, der kommer herinde. Kan ja, det er slemt her. Hver gang vi har afsluttet Movia Akademi-forløb, enten med chauffører eller med ledere, har vi afholdt en event, hvor en person har overrakt nogle diplomer. Det har været transportminister Lars Barfoed, det har været teknik- og miljøminister og borgmester Claus Bondam, og Movias direktør Dorte Nør, der har holdt en tale og overrakt nogle diplomer, og dermed vist dels en anerkendelse i forhold til chaufførerne, men også gjort det til en større mediebegivenhed, så vi derved kunne tiltrække en medieopmærksomhed fra tv og fra printmedier. Chauffør med karakter, det er jo et pionerprojekt, og det tror jeg bliver begyndelsen til rigtig mange gode historier om busser. Vi trænger til gode historier om det at tage bussen, og det vil det her projekt medvirke til. Det vil sige, lige pludselig får vi eksponeret Movia Akademi og chauffør med karakter yderligere end bare det, der har været sket på Movia Akademi, men vi gør det altså til en begivenhed. Jeg er rigtig glad for, at vi har fået teknik- og miljøborgmesteren til at lære her. Det er dejligt, for det er en vigtig dag for os i bustrafikken. Der er skabt en lyst fra politikernes side til at blande sig med os og sige, jamen, vi vil også godt blande os med kollektiv trafik. Bus har altid været et fyord, og det er det ikke med, og det kan vi mærke, og det kan chaufførerne mærke, og det giver alle en lyst til at gøre og give den en ekstra tand. Så det er absolut Stagis' styrke. De chauffører, der har været i medierne, det har selvfølgelig betydet noget for netop den her stolthed i branchen. At man kan se, at ens kollega, er der nogen, der synes er interessant at tale om og med, om det job, han har, den hverdag, han har. At det har fået så meget fokus, det gør jo, at den enkelte også siger, at det job har jeg jo også. Jeg har egentlig jo ikke opfattet det som værende så set på den måde. Så det har jo ændret selvopfattelsen af jobbet. At man har kunne se kollegaer i medierne. Da vi startede Chauffør med Karakter-projektet, var situationen i medierne den, at der var en overvægt af negative historier i mediebilledet. Der var omkring 55% negative historier og kun 27% positive historier om buschaufførjobbet. Efter Chauffør med Karakter-projektet, der er det billede vendt, så der nu har været 48% positive historier og 41% negative historier. Altså er billedet vendt, så der i dag er en overvejende positiv fortælling om buschaufførjobbet frem for de negative. Send en sms med ros til din buschauffør. Sådan lyder det i en ny kampagne, der er sat i værk i dag. Den skal sætte fokus på buschaufførerne og deres job. Her står to af dem, der godt kunne risikere at få en sms med ros. Når vi har sat sådan en sms-kampagne i gang, så har det haft to formål. For det første at synliggøre over for kunderne, at her er faktisk et produkt, som er ved at bevæge sig over til at blive en serviceydelse, og som er et produkt, man derfor kan have lyst til at bruge, frem for at det er noget, man er nødt til.
Den anden, måske endnu vigtigere effekt af at lave en sms-kampagne, det er faktisk den interne. Det her er en måde at få kunderne til at støtte op om stoltheden og støtte op om de gode oplevelser i bussen. Og ude i de enkelte busselskaber og på de enkelte garageanlæg, hvor chaufførerne har deres hverdag, der har man altså lavet små steder, hvor man har hængt alle de her sms'er op, så chaufføren fik oplevelsen af, jamen gud, der er rigtig mange, der interesserer sig for mit arbejde. Og det er jo et enormt pres at få, men også noget, der virkelig kan generere stolthed og engagement, så man får chauffører, der engagerer sig i arbejdet og vil udvikle videre på branchen, frem for bare at gøre det sædvanligt. SMS-kampagnen i forbindelse med chauffør med karakter var lige pludselig en meget aktiv del, der involverede læseren eller seeren. Det vil sige, at det var en stærk historie eksternt, fordi at vi henvendte os meget aktivt til læseren eller seeren, som skulle gøre noget. Men også fordi vi vendte lige pludselig debatten om og fik det til at handle om positive historier om chauffører, frem for negative historier. Jamen, det er blevet en succes for projektet, synes jeg, og for os alle sammen, at kunderne virkelig har taget det til sig og har reageret. Chaufførerne har været enormt glade for, at kunder har bare sendt en lille hilsen om, at hvor var det dejligt, du lige ventede de der 2 sekunder, eller du lige skatter tid til at svare mig på det og det.